Hej så alle sammen. I dag skal vi spille noget Pokémon Go. Og det er ude midt på vildmarken, som I nok ikke kan se, fordi at I kan kun se det på kortet. Haha, joking. Okay, i dag skal vi fange Pokémon. Det er noget, jeg har valgt. Vi skal fange Pokémon, og Arne siger hej. Hold kæft! Tag lige cyklen. Okay, i dag skal vi fange Pokémons. Sådan taler man ikke, Arne. Stop på! Jeg har ikke den der på. Den er faktisk... Ja, du er den! Ja, jeg havde ikke en Pokéball. Og så kom den bare var ond, mens jeg ikke havde nogen Pokéballs. Men nu kom den endelig, så... Jeg ved, om vi fanger den. Jeg ved, om vi fanger den. Nej, det gjorde vi ikke. Ja. Jeg tror lige, jeg bruger sådan et bær på den. Sådan, den begynder at smile. Okay, det der skal I lige så godt efter, ikke? Den begyndte bare at smile vildt meget. Det var vildt cute. Der var den helt... Okay, nu er den sur igen. Ja, den er sur. Den kan ikke lide at være sammen hos mig. Men den vil alligevel gerne ind i min Ultra Ball. Nej, min Great Ball. Så noget vil den gerne bolde i livet. Ej, okay. Ultra, det er jo først, når jeg kommer i level 20. Level 20. Jeg er på vej. Det er noget, jeg har valgt. Pokémons'ene fanger jeg, og Pikachu er her. Og vi skal se mit 10 Pokémons. Og ved I hvad der er? Clefairy og Charmeleon. Og Gustav, du har ikke den. Eller nogen fra klassen har ikke den. Pokémon? Du har nok katte. Ej, jeg tror sgu ikke, Karoline Wang, hun har den. Og så har vi en hvad er det nu, det hedder? Ja, osteelefant. Den, ja, glemme en. Og så har vi også en Gloom. Og så har vi også sådan en Creme, Ivysaur, Jinx og alt muligt. Kadabra. For helvede, Kadabra. Fucking Creme. Nå. Der er også en Mester Professor. Og så er der mine highest rated Pokémons. De er rigtig... Ej, for helvede, mand. Der klinger et æg! Beep, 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 beep. Vi går klar til at knække et æg. Jeg kigger ikke. I kan ikke se det, men jeg kigger ikke. Ja, det er smart. What the fuck? Jeg har haft sådan 200 candy af dem her. Motherfuckers. Ja, jeg fik en fucking Rattata. Jeg tror, det var et tukling med det, så ikke. Og så har vi alle mine gode Pokémons. Jeg har den her, og så har jeg Flareon. Og så har jeg Golbat. Jeg har Jinx. Jeg har Flavo. Oh my god, Flavo. Og så har jeg Pidgeot, og så har jeg den der Raticate. Og så har jeg den der Venonat, og så har jeg Mester Professor og Ivysaur. Du er grim. Ej, okay. Det er bare det, den hedder. Så den er meget grim. Derfor jeg kalder den det. Og så har vi simpelthen den allermest sjældneste Pokémon, der kommer hernede. Og Pikachu. Oh my god. Jeg har faktisk rimelig mange. Weedle! Har du fundet en fugl, Lonnie? Nå, men Dannes første 5 kilometer, det var jo en Weedle. En Weedle? Det har jeg sgu også prøvet. Hey, Pidgey! I kan ikke se det, men der er en Pidgey. Der er en krave. En krave? Det ligner en pik. Det ligner en... Oh my god. Okay, jeg skal lige se noget. Jeg ved, om jeg ikke kan gøre sådan her, imens den optager. Det ligner seriøst fucking meget pik. Jeg skal ikke vende sådan. Jeg skal ikke fucking gøre det der. Jeg skal ikke fucking tilføje noget. Hvad er det, den ikke fatter? Ej, for helvede.
Den optager stadig. Okay, jeg håber meget, det her det kan lade sig gøre. Men om ikke, så se lige det her. Legit, det ligner en pik. Legit. Skal jeg tage et billede af det? Det filmer den. For helvede, mand. Det er en pik. Den skal sparkes det. Ikke med pik. Ja. Det håber jeg, at den optager. Hvis den ikke gjorde, så bliver det her fandme kuttet ud. Nå, vi skal spille lidt mere Pokémon Go. Det er det, vi er kommet for. Eller faktisk ikke. Ved du hvad? Jeg har tænkt mig at slutte det her afsnit i dag. Og vent lige efter, jeg har fanget den der vandenat. Hold kæft, røvhul. Egoister. Hilsen Jakob Rising. Nå, lige for helvede. Hvorfor tænker jeg om? Men ved I hvad? Ved I hvad, der er smart? Den fangede jeg ikke. Jeg ramte den. What the fuck? Og så den der fucking vandenat, den hopper bare og springer og fucker og... Den laver karate. Yeah! Og så efter vi har fanget... Og så efter vi har fanget den her lortevandenat, hvis den gider blive fanget, ja tak, så har jeg ellers tænkt mig at sige, vi ses alle sammen.